Kæledyr kan mærkes på flere forskellige måder. Det mest almindelige er sådan en lille fyr her. Det er en mikrochip, som ligger under huden i nakken. Kæledyr kan også få en tatovering i øreflippen, og det vil jeg snakke lidt om til sidst i den her video. Mit navn er Søren Prejstrup. Velkommen til Spørg Dyrlægen. Sådan en mikrochip her, den består af en metalspole og en lille mikrochip. På chippen der kan man lagre alle mulige former for information. Det er faktisk lidt ligegyldigt, hvad det er. I det her tilfælde så er det en kode på 15 cifre, som er unik fra chip til chip. Den er pakket ind i en lille plastik eller en glaskappe, så den ikke får fugt og bliver våd. Det er faktisk den samme type teknologi, som man bruger til at mærke tøj i tøjforretninger. Der er det bare en stor plastikklods, der sidder fast i tøjet. Det sidder også på bagsiden af bøgerne på biblioteket for eksempel. Chippen og spolen kaldes en passiv radiosender. Det er også det, der hedder en RFID-chip. Sådan en spole her, den bruger ikke noget strøm, og det vil sige, at den har ikke behov for et batteri. Den bruger den energi, der kommer fra scanneren, man bruger til at aflæse chippen med. Sådan en scanner kan fx se sådan her ud. Der er ikke ret meget energi i sådan et signal, og det vil i praksis sige, at man skal ret tæt på, for at det hele virker. Og det vil sige, at man skal faktisk helt hen over huden med sådan en scanner, for at man kan aflæse chippen. Chippen er den mest almindelige måde at mærke hunde på i Danmark, men katte kan også få sådan en. I modsætning til en almindelig tatovering i øret, så kræver det ikke bedøvelse at blive chipmærket. Nålen chippen den bliver givet med, den er ret stor. Den ser sådan her ud. Og det niver selvfølgelig at blive stukket med den, men det gør ikke så ondt, at bedøvelse er nødvendig. Når chippen først er på plads, så kan dyret ikke mærke den, og chippen gør ikke ondt bagefter. Det er ikke unormalt, at der kan komme en dråbe blod fra huden, efter man har lagt en chip i. Det afhænger af, om man har været uheldig at stikke i nærheden af et blodkar. Det er ikke unormalt, at man kan mærke chippen under huden den første tid efter, at et kæledyr har fået sådan en. Med tiden så vil den blive indkapslet i arvæv og i fedt, og så vil den blive mindre tydelig. En chip kan i princippet vandre under huden, selvom det sker meget, meget sjældent. Og den kan under ingen omstændigheder vandre over i blodbanen eller ind i organer. Hvis en chip holder op med at virke, så er den mest almindelige grund faktisk, at indpakningen af selve chippen er gået i stykker, og spolen dermed har fået fugt. Som det er nu, er chippen nok den hurtigste og den nemmeste måde at mærke et dyr på. Og mange steder vil det også være den billigste, hvis man regner med, at dyret skal i bedøvelse for at kunne få en tatovering i øret. Ulempen er selvfølgelig, at en chip ikke kan ses udefra, og den kan kun aflæses med en chipscanner. Det er ikke det store problem for hunde, fordi der lever ikke hunde frit i Danmark, og hvis man finder en hund, så ved man, at der må naturligvis være en mærkning et eller andet sted. Sådan er det ikke nødvendigvis med katte, som lever frit overalt i Danmark. Politiet og Falk og internaterne og dyrlægerne ved selvfølgelig, at de skal lede efter en chip, hvis der ikke i forvejen er en øremærkning. Men det er ikke sikkert, at private tænker over det på samme måde, hvis de finder en herreløs kat. Man kan derfor stadigvæk med rette argumentere for, at katte, der går udenfor, bør få en øretatovering i stedet for en chip. Og så er der to små ting lige her til sidst. Det er faktisk lovpligtigt at have et hundetegn i halsbåndet til hunden. Der skal stå ejers navn og ejers adresse på. For det andet så kommer der nye regler for udlandsrejser med dyr i år 2011. Indtil nu så har det været nok at have enten en øretatovering eller en mikrochip. Men fra 2011 er det faktisk kun chippen, der gælder. Jeg håber, det gav lidt overblik. Du er meget velkommen til at skrive kommentarer eller spørgsmål i kommentarfeltet her nedenunder.